Der er mange måder at komme igennem sit studie på. Det kommer også an på, hvad for en type man er, og hvad for et studie man læser. Nogle kan godt lide at holde tingene adskilt, studie for sig og alt andet for sig. Og andre, de kan godt lide, at studiet ligesom sådan fylder det hele, og deres aktiviteter ved siden af, de er sådan studierelevante på en eller anden måde. Jeg tror, hvis man er studerende og tager sin studie alvorligt, så bliver man presset. Fordi man skal både have et fuldtidsstudie, det er måske 30, 40, 45 timer, og så skal man kombinere det med sandsynligvis at have et studiearbejde. Og man skal også have det godt at lave noget socialt. Så bliver man nødt til at have den der work-life balance. Selvfølgelig er fagligheden super vigtig. Det er den, man skal lære. Det er det, man skal udvikle sig i. Og det er også den, man skal være begejstret for og have lyst til. Men det handler også om det her sociale. Det her med, at man udvikler sig som menneske ved at studere. I starten af et semester, så prøver jeg at finde ud af, hvad er formålet med diverse kurser. Nogle kurser, der er det at gå til en skriftlig eksamen. Andre kurser, og med mig, der er det at lave et eller andet produkt. Og så prøver jeg ligesom at finde ud af, hvordan kommer vi så derhen og prøver at skære ugerne ned i sådan lidt mindre bidder. Jamen, jeg sidder og laver en to-do-liste på min iPad, og når jeg laver den på iPad'en, så har jeg den også med på min telefon, og jeg har den også på min computer, hvis jeg sidder ved den og arbejder. Men nogle gange så laver jeg den også i hånden. Det er sådan lige i forhold til temperament og humør. Der er nogle ting nede på nederste del af listen, hvor det er ikke sikkert, at jeg når til det. Pyt. Den her. Det er nok det vigtigste redskab, jeg har, fordi det er der, al min kommunikation er med min læsegruppe. Men det er også der, vi for eksempel har en fælles kalender. Det er min egen personlige kalender. Så er det en fælles kalender med en studenterforening, jeg er med i. Så det er rigtig nemt bare at sige, at jeg skal til forelæsning der og der, og det kan jeg godt huske. Men man skal også huske at fylde alt det andet ud. Altså, hvornår skal jeg læse? Hvornår skal jeg være sammen med mine venner? Så kan man også se, hvornår har jeg frirum til at sidde og spille FIFA i en time, eller hvordan man nu nyder sin fritid. Så altså, man går for dårlig samvittighed over at holde fri, så nyder man ikke at holde fri, og så får man ikke rigtig ladet batterierne op. Så det synes jeg er rigtig vigtigt. Så jeg prøver at holde fri en time hver dag, hvor jeg sådan aktivt holder fri og siger, det her det er mit frirum, nu skal jeg ikke lave noget, der jeg synes, der er en byrde. Og så prøver jeg at tage en time ud, eller hvad hedder det, en dag ud om ugen, hvor jeg også siger, her kan jeg holde helt fri. Jeg tror, der er rigtig mange, der sidder med deres computer og overspringshandler. Det er skidenemt. Altså hold da op, så lige pludselig er man på Facebook. Og når man er på Facebook, så glemmer man tiden. Så man var meget klar over, at det her det er aktiv fritid, så tror jeg ikke, man vil sætte sig på Facebook. Når man læser i 5 år, så går det op og ned. Og nogle problemer, de er ikke så alvorlige, og andre kan være alvorlige, hvor man har brug for hjælp. Der er både meget hjælp inden for AU's egne mure, men også udenfor. Altså det er faglig hjælp, og det kan være måske mere hjælp i forhold til, hvis man sådan mentalt er helt slidt ned og synes, at jeg har brug for at blive boostet. Så det skal man gøre, søge den der hjælp, og så prøve at have sådan en grundlæggende følelse af, at man faktisk er glad for sit studie og nyder det, være begejstret over det.